Det kan omfatte amerikanske soldater på dansk jord. Ja, Danmark skal tillade amerikansk militær her i Danmark i helt nyt omfang, mener regeringen. Det vil sige, at USA får friere hænder til at stationere soldater, materiel, krigsskibe eller fly på danske baser og kaserner. God aften og velkommen til TV-avisen midt i krisen om russisk invasionstrussel mod Ukraine. Vil Danmark altså åbne for langt stærkere amerikansk tilstedeværelse militært her i Danmark? Regeringen understreger, at en aftale med USA ikke direkte hænger sammen med Ukraine-krisen, men at krisen understreger behovet. Fremover kan flådens folk måske få følgeskab af amerikanske søfolk her på flådestation Frederikshavn. Det har jeg lidt mærkeligt med. Det synes jeg ikke rigtig se, hvad amerikanerne skulle lave her i Danmark. Det synes jeg ikke er særlig smart. Det kunne vi godt undvære. Velkommen til pressemødet her i Statsministeriet. Danmark forhandler med USA om en ny forsvarsaftale, der skal styrke samarbejdet mellem de to lande. Det er et nybrud med mange års og mange årtiers ikke-stationeringspolitik. Det kan være et styrket samarbejde på det maritime og luftmilitære område, for at nævne bare et par eksempler. Men udgangspunktet er ikke, at der skal være nye amerikanske baser i Danmark. Norge, Estland, Letland og Litauen har i forvejen forsvarsaftaler med amerikanerne. Given the challenges that we see out there, we need something that is flexible and allows us to be able to address security challenges as they emerge, and that's what we hope to achieve with this agreement. Selvom krisen mellem Ukraine og Rusland udvikler sig time for time, så er det ikke grunden til, at Danmark og USA vil styrke samarbejdet. Men det er samtidig klart, at situationen i og omkring Ukraine er en meget, meget, meget klar understregning af, at vi ikke kan tage hverken vores frihed eller fred eller sikkerhed for givet. Og for os en understregning af, hvorfor det er vigtigt at få lavet et endnu tættere samarbejde med amerikanerne. På Christiansborg er der delte meninger. Det her, det synes jeg, det er med til at gøre Danmark mere sårbar, og det udfordrer vores suverænitet. Så vi skal ikke glemme, hvem den aggressive part er. Det er Rusland, og derfor så det, vi kan gøre for at lave et modsvar til den aggressivitet, jamen det skal vi gøre. Hvordan aftalen præcis skal se ud, er endnu ikke på plads. Det kan omfatte amerikanske soldater på dansk jord, amerikansk personel i det hele taget, militært materiel og udstyr, både i kortere og længere tid. Men der er grænser for, hvor langt regeringen vil gå. Hvis amerikanerne kommer og siger, at de vil have lov til at stille atomvåben op på dansk grund, så er svaret nej. I Frederikshavn vil flere godt undvære amerikanere i byen. Nej, jeg synes ikke, at vores gader skal være fyldt op med soldater. Det synes jeg ikke. Ja, god aften, forsvarsminister Morten Bødskov. En udtalt skepsis i hvert fald blandt de frederikshavnere, vi mødte i dag. Forklar lige dem og mig, hvad Danmark egentlig får ud af det her. Vi får tryghed og sikkerhed, og så får vi endnu tættere bånd til et land, nemlig USA, som i generationer har stået skulder ved Danmark i forhold til kampen for de værdier, som vi deler, frihed og demokrati. Det er grundlæggende det, det handler om. Og det handler om, at vi her etablerer et endnu tættere samarbejde med amerikanerne. Et samarbejde, som de jo i øvrigt har etableret lignende samarbejde med i Norge og de baltiske lande. Og nu er Danmark med i den her klub. Vi starter forhandlingerne af den her aftale med henblik på at styrke båndene til USA. Ja, du lyder næsten lidt stolt over, at nu skal I forhandle med USA om det her. Men vil det sige, at vi ikke har været godt beskyttet indtil nu? Jeg tror, man må se sådan på det, at der sker store ændringer af den europæiske sikkerhedsstruktur i de her år. Vi har en aktuel krise, Rusland-Ukraine. Og det handler jo grundlæggende om nu her, at de lande, som har lavet de her samarbejdsaftaler med amerikanerne, befester deres stærke bånd til USA for det første, og for det andet jo altså så også giver håndslag på, at man på helt eksplicite opgaver vil styrke samarbejdet med amerikanerne, således at amerikanerne får et tættere samarbejde, forhåbentlig med Danmark også, til at de kan bruge til at ikke bare styrke Danmarks sikkerhed, men den samlede sikkerhed i Europa. Men er truslen mod os i Danmark værre, end den var under den kolde krig? Selv da den kolde krig var værst, der var I politikere jo imod netop det her med at stationere amerikanske soldater på dansk grund. Der er ikke nogen aktuel trussel mod Danmark. Det er klart, at der sker rigtig mange ting rundt omkring os lige i øjeblikket, som er meget ubehagelige. Men det her er en strukturel forandring. Det er nyt, at vi nu starter forhandlingerne om sådan en aftale med amerikanerne. Det er som sagt forhandlinger, som amerikanerne har haft med Norge, de har haft med de baltiske lande, så det er ikke ukendt.
Men det er nyt for Danmark, og det er nyt fordi, at vi siger, at vi vil være med til at lave en sådan aftale, som kan være med til at forstærke de bånd, Danmark har til USA, som jo i generationer har stået skulder ved skulder ved Danmark og med Danmark i kampen for frihed og demokrati, og dermed tryghed og sikkerhed også for Danmark. Nu kan man jo diskutere, om USA er politisk særlig stabil. Altså, der kan jo godt sidde en amerikansk en Trump-type som præsident i USA bare om et par år. Så hvor klogt er det at alliere sig så tæt og entydigt med et USA, som vi jo ikke ved, hvordan udvikler sig i de kommende år? I årtier og generationer har vi jo været tætte allieret med amerikanerne. Det har vi været i NATO, det har vi været bilateralt. Det her er en udbygning af det samarbejde. Og der skal to til at lave en sådan aftale her. Nu i gang sætter vi forhandlingerne. Vi vil drøfte meget grundigt med amerikanerne, men vi vil selvfølgelig også drøfte meget grundigt med Folketinget. Jeg er helt tryg ved den proces, der nu bliver sat i gang. Den er vigtig for Danmarks sikkerhed, og den er vigtig for, at vi befester det grundlæggende tillidsfulde forhold, Danmark og USA har haft til hinanden i generationer. Nu er det fra forsvarsminister Morten Bødskov. Du skal have mange tak, fordi du var med her hos os. Og så hopper vi over til dig, Lilian Gelfkreit i USA. For hvad, set med amerikanske øjne, hvad vil USA med den her aftale? For USA så handler det her først og fremmest om adgang. At kunne placere militære materiel og soldater i Danmark, hvis der skulle blive brug for det. Om adgang til bælter og stræder, der kan være strategisk vigtige i konfliktsituationer, men også adgang, nemmere adgang til områder, der ikke kan stå på egne ben, hvis en konflikt bryder ud. Fra amerikansk side handler det her også om klare linjer. Hvad kan USA regne med? Spørgsmålet kan så lyde den anden vej, du var inde på det. Hvad kan Danmark og andre allierede så regne med for USA i forhold til de politiske skift, man har set her i landet fra en Trump, der nærmest vil sløjfe NATO, til nu Biden, der vil styrke det samarbejde? Og der bliver der set her i byen fra folk, der følger forsvaret og Pentagon, at det her er en måde at prøve at skabe en mere langsigtet strategi, som kan være sværere at vige fra i forhold til de veje, de politiske vinde måske blæser her i landet fremover. Men hvad er det, der gør et lille land som Danmark interessant for en enorm militærmagt som USA? Ja, nu er Danmark jo ikke sådan et frontlinjeland, som Norge er. Men kilder, jeg har talt med i Pentagon, siger, at der længe har været et ønske om at få en aftale på plads med Danmark, ala den, man har med Norge, netop for at sikre et mere langsigtet strategisk samarbejde. Et sikkerhedspolitisk samarbejde, man har haft i årtier, men som man gerne vil have sløjfet tættere sammen. Danmark bliver her i byen, her i Washington, set som en vigtig og lojal allieret på trods af vores størrelse, som har stået skulder ved skulder med USA igennem årtier. Og det er heller ikke gået ubemærket hen med timingen, at den her melding kommer på dagen, hvor Rusland indleder de her gigantiske militære øvelser. Og hermed sender man et vigtigt signal, en vigtig symbolsignal fra dansk side.